Hvis min taxa var der 2, og jeg opfatter min taxa og det at køre taxa som et uendeligt kompleks område at være beskæftiget indenfor. Fordi der er ikke 2 mennesker, der sætter sig ind i min bil, der er ens. Jeg tror, at det jeg har fået med, som er en vigtig størrelse fra min tid. Han har 2 fysikker, han kan taxa. Det er den her grænseløse nysgerrighed, interesse for alt i verden. At i min taxa, der kan tiden nogle gange næsten stå stille. Om man så må sige, er ærefrygt over for den kunde, der er kommet med i bilen. Hvad fanden må der sker i dag? Ved du hvad, vi har alle mulige slags mennesker i løbet af en dag. Vi har forfisede forretningsfolk, som synes, de er vores æres gave til menneskeheden, ikke? Og hvis der sidder 2 og snakker om nogle ting og nogle sager, nå jamen, der er jo ikke nogen, der siger til mig, nu må du ikke fortælle det til nogen, det gør jeg jo bare ikke, altså. Sådan er det bare. Sådan en som Helle Thorning, vores nuværende statsminister, kørte med hende i taxaen 3 uger før vi havde valg. Jeg tror sgu ikke, det foregår i andre lande end i Danmark, at du kører med en dame, som 3 uger efter, altså i en taxa, og så 3 uger efter hun statsminister. Det tror jeg sgu ikke. Så har du 3 private bodyguards, har du købt så videre. Det kender vi jo slet ikke til i det her kongerige. Så med de mennesker, det er sgu da meget. Telefonen hele vejen. Nå, så du snakker til det. Jeg er ikke tæt. Jeg synes, det der har givet mig de sjoveste historier og oplevelser, det var jo alle de her julefrokostfredage, hvor jeg har kørt, ikke? Og jeg vil sige, jeg har sgu altid anset det forstået på den måde, at Tak. Tak for turen. Det var sjovt. Jeg kunne godt lide ham med tonen fysiker. Og de der brænder, der du ved, med remoulade på snapset og fiskefilet i brystlommen og sådan noget. Folk, de var altid lystige, ikke? Og de var fulde, de var sgu ikke ondskabsskande. Jeg synes i dag, de er sådan lidt mere indebrændte.